Superliga-sæsonen er ved at gå på held, og den sidste kamp spilles i Aalborg. Det er så tæt, vi kommer på et lokalt på de kender nemlig OB mod øh, Viborg. Og ved, at du har haft godt ud til Viborg her i, i, løbet af efteråret, og, og de har også præsteret ja. mange af de gange, du har, du har sagt det. Men spørgsmålet spørgsmålet, så kan de så gøre det igen, når de nu møder OB et hold, som øh, eller så altså meget godt styr på, på Viborg, når vi sådan kigger indbyttet statistik, der plejer OB at rende med, med sejrene. Hvad så det her gang? Ja, de er også meget godt styr på det på hjemmebane. De sidste fire kampe, OB har de en på 18 træer, og vundet alle fire. Jeg tror, faktisk, at, øh, jeg tror faktisk, at OB kommer ud til den her kamp, og tror, at de er verdensmester. Og det kommer til at koste dem så en kryds to herfra. Der er jeg ikke øh, helt enig med. At jeg tør ikke spille. OB-sejren synes jeg ikke er alt for attraktivt. Til gengæld synes jeg, at øh, over halvanden mål til OB, altså minimum to scoringer for OB, det synes jeg er dejligt attraktivt. De har fire sejretræk, som du siger, fem, hvis vi tager pokalkampen mod Lyngby med. Og øh, på den her Viborg-sejr i september, i Viborg, så er det altså seks OB-sejr indbyrdes øh, opgør i, i træk. Men altså, over halvanden mål til AB, det er der stadig god værdi i. Ja, det kan jeg godt forstå. Du skal ikke kunne sige, om det er fordi, at det er sådan lidt hjemstavns, mm -hmm. der, der, der farver mig. Men altså, når, når de tror, at de er, mm -hmm. er verdensmestre, så går de også ud og performer efter det. <laughs> <laughs> og uh, så lang du får omkring 71. det er på vej nedad, vil jeg så sige, til Fordi det er dykket fra 1,72 til 1,70, så der er ikke alt for mange mere, der skal hoppe på vognen, for at, for at værdien den forsvinder. Jeg tror også, at OB, de slutter af med de har ikke, de har simpelthen ikke lyst til at gå på ferie. De vil bare spille igennem øh, lige nu. Så jeg tror, de tager Viborg. Så du tror på øh, OB? Mikkel tror mest på øh, Viborg eller den Urygård og jeg skal bare have mange ob skoahanger Så får vi lukket Superliga-sæsonen. Rigtig fin dag her fra studiet.